Velkommen til Innovasjon Norges tredje webinar om handelskrigen. Jeg heter Hanne Skogen og leder eksportsenteret i Innovasjon Norge. Jeg antar at jeg ikke var den eneste som satt oppe spent klokken 22 i går kveld for å følge med på hva som sies fra Rosehagen utenfor Det hvite hus, og så også i etterkant hva som ble sagt om de tingene som da faktisk Trump hadde å komme med. Han sa jo at Liberation Day will forever be remembered as the day we began to make America wealthy again. Og han sa jo da som en sånn enkel grunnregel at alle land skal få minst 10% toll på alt de selger til USA. Men så var det jo da noen som ble anklaget for å være the bad and the greedy countries, og som da ut fra en svær rapport som han hadde fått utarbeidet, da hadde mye høyere handelsbarrierer, basert på blant annet valutamanipulasjon, hva de hadde i merverdiavgift og en del andre faktorer som han mente da påvirket hvordan den reelle tilsvarende tollsatsen var for amerikanske varer inn til det enkelte land. Og basert på det så har han da laget en oversikt som vi da fikk se på den presentasjonen som han da hadde i går. Blant annet så vi der at Norge fikk 15%, og EU 20%, Kina fikk 34%. En del andre asiatiske land fikk også ganske høye tollsatser, ut fra hvordan de da hadde beregnet dette her. Men som vi jo kjenner til med Trump, så det jo alltid nye ting som kommer, så selv om jeg da i går satt og ble forsonet med at ok, det 15% for norske varer, så var det jo da i dag morges klart at det i løpet av natten hadde endret seg til å være 16%. Så det kommer jo alltid nye ting fra Trumps side, og nå skal vi da straks få høre Jonas Raya, som partner i Menon Economics. Han skal fortelle hva vi mener at dette vil ha å si for norsk næringsliv. Jonas, han ekspert innenfor områder som har med handelsregler og effekter på næringsliv å gjøre. Han har jobbet i en rekke år som analytiker og også gitt råd og informasjon til blant annet departementer, ambassader og organisasjoner. Men før vi går over til Jonas, så vil jeg gjerne introdusere min kollega Øyvind Bartvik. Øyvind seniorrådgiver i eksportsenteret til Innovasjon Norge, og jobber til daglig med bedrifter som trenger råd og veiledning knyttet til toll, frihandelsavtaler, logistikk, vareflyt og så videre. Så vi hører mer fra Øyvind etter hvert, men bare helt kort nå først, Øyvind. Hva sitter du igjen med etter å ha sett Trump og reaksjonene i går kveld? Jo, altså det var jo ventet at vi skulle få 12, riktignok 15 først, og så 16, men jeg hadde faktisk gjettet 20%, sånn som EU fikk. Men i hvert fall nå dette sagt, og så tenker jeg, dette går jo selvfølgelig utover norske eksportører, direkte, men også indirekte. Norske eksportører vil jo lide under denne 16% tollsatsen som satt, og det jo et tillegg også for de produktene som inneholder blant annet stål og aluminium, og det kommer jo i tillegg. Men indirekte da, så det jo de som underleverandører i forhold til ferdigproduksjon, for eksempel bilindustrien i Tyskland eller i EU, som også vil lide under denne 20% avgiften, eller 25% da, som da skal innføres på bilavgifter. Så vet jeg det at shippingindustrien bekymret, fiskeriindustrien bekymret, så det litt bekymringer, det det. Ja, det hører vi også mer om nå snart fra Jonas, og også i ettertid så kommer du også inn mot slutten, og da snakker vi litt mer om det i fellesskap. Men da skal jeg overgi ordet til Jonas, som da som sagt partner i Menon Economics. Han vil da dele noen betraktninger knyttet til hva som nå har skjedd, hva som kanskje kan forventes, hva det vi har å frykte, og forhåpentligvis også noe av det positive, hva vi kan gjøre, eller eventuelt muligheter som åpner seg gjennom dette, for det jo aldri sånn at alt helt beksvart, det finnes jo alltid noen lyspunkter. Så Jonas, vær så god.
Lad mig gå lidt igennem. Hanne har været inde på den, går lidt igennem, hvad der skete i går. Det var jo Liberation Day i går, så jeg går lidt igennem det først, snakker lidt om, hvad en told er, så skal jeg vise lidt tal og lidt grafer fra gårsdagen, og hvordan det hænger sammen med Norges næringsliv og Norges næringslivs påvirkning, toldsatsernes påvirkning på norsk næringsliv. Så jeg kommer fra Mindon Economics, som er et analyseselskab. Jeg skal ikke snakke alt for mye om det, men vi leverer tjenester til bedrifter og organisationer, blandt andet om de her ting. Jeg er selv specialiseret i eksport og international handel, noget jeg har jobbet med i mange år efterhånden. Så kort om gårsdagens tiltag. Så Trump valgte at sætte på en vældig, vældig hård version af det, mange havde forventet. Med hård version, der mener jeg, at det var en vældig bred toldsats, og alle lande i verden dybest set har nu toldsatser knyttet til deres eksport ind til USA. Der var mange, der havde forventet, at det her ville blive vældig bredt, men det her det er altså blevet, består af 2 komponenter. En såkaldt baseline tariff, som alle lande får uansat på 10%, og så en reciprocal tariff, en gengældelsestold, som Trump og hans rådgiver på en fiffig måde har beregnet. Og det bliver så den fulde tarif, summen af de 2. Så de tariffer, vi ser på, er her de 10 største, og 3 udvalgte land her. Der er nogle interessante tal, som vi bare tager vældig, vældig rest her, og det er toldsatsen på henholdsvis 34% til Kina. Kina og USA er jo verdens vigtigste handelsrelation, kan man argumentere for, og derfor er 34% oven i eksisterende toldsatser, som var i Kina, vældig, vældig store. EU har 20%, vældig, vældig vigtigt både for Norge og for EU selv selvfølgelig. Og så er der lidt sådan interessante tal, også når vi går længere ned i tabellen. Eksempelvis UK i England, der får man en 10% toldsats, altså den laveste toldsats i verden, hvilket er lidt overraskende til Keir Starmers et cadeau til hans arbejde med Trump. Og så ser vi Norge, som stod på 15% i går, men står på 16% i dag. Det er blevet ændret. Hvordan er man kommet frem til de her toldsatser? Jo, toldsatsen er kommet frem til ved at inkludere valutamanipulationer, som han sagde tidligere, vurderer moms, helt fantastisk. Moms er åbenbart også en told i Trumps verden. Det er også ved at inkludere ting som ikke tariff barriers, altså ikke told barriere til handel, som også bliver taget med. Der er så begyndt at cirkulere noget lidt interessant på sociale medier for nogle timer siden, som egentlig viser, at det man har gjort, det er, at man har taget handelsunderskuddet mellem 2 lande, så har man delt det på den samlede eksport fra USA til det land, og så har man sagt, at det er et eller andet mål på, hvilken tariff der skal være. Og det passer med Norge, det passer med EU, det passer med Kina, så det er højst sandsynligt den formel, man har brugt. Så alt det her snak om, at der er alle mulige andre ting, som går ind i det, er nok mere noget, man har fundet på. Den her formel er lidt sådan pinlig enkel, men ikke desto mindre er det den, man har brugt. Så i tillæg så er der fortsat toldsatser på stål, aluminium, biler, nogle semiconductors, mikrochips og andre ting, men det har man ikke fjernet, det kommer i tillæg. Og så kan man spørge sig selv på den her liste, hvor er Mexico, hvor er Canada, hvor er Rusland? Mexico og Canada har fortsat deres toldsatser på ting, som ikke er dækket under handelsaftalen, og så er Rusland fraværende som en af de få lande i verden på listen, og det kan man så mene om og tænke om, hvad man vil. Det her er der de toldsatser, vi forventer at få. Med vi, der mener jeg økonomstanden her, det Financial Times tal, på amerikansk handel, og der når vi altså op på et niveau, vi ikke har set siden før år 1900. Det er voldsomme tal. Før jeg hopper ind på alle mine grafer, så lad mig bare sige vældig kort om, hvad er en toldsats? En toldsats, det ved næsten alle her, er jeg sikker på, toldsats er jo en skat på en import, og det vigtige at vide om effekten er, at det netop er en skat. Så hvad er effekten af en typisk toldsats? Jo, det er at nedbringe den økonomiske aktivitet. Det er det, der sker med alle skatter, og det samme gælder for toldsatser. Så når der bliver sat en told på en vare, så mellem 2 lande, så bringer man alt andet ligt aktiviteten og handelen ned. Det er altså en negativ effekt på velfærdsniveauet, og det er også det, man har set i
talrige studier, som bliver gennemført. Der er få ting, økonomer egentlig er voldsomt enige i, men at told er dårligt for velfærdsniveauet og for BNP er en af de få ting. Så er der nogle grunde til, at man alligevel kan sætte told på nogle enkelte ting, hvis man er en fremvoksende økonomi og enkelte næringer, man ønsker at vokse frem. Men jeg tror, at det her, det er vældig, vældig klart, at den fremgangsmåde, som Trump har valgt at gå for nu her, Trump og hans rådgiver, er svært uheldig for hele verdensøkonomien. Okay, lad mig hoppe lidt videre. Vi vurderer, at der alt i alt er 5 kanaler, hvor toldsatser kan træffe norske bedrifter. Jeg har sat dem op her og forsøgt at sætte nogle piler og nogle flokke på. Der er den direkte eksport fra Norge til USA. Så er der den indirekte eksport, og den her bliver ofte glemt, den indirekte eksport til USA via EU. Kommer selvfølgelig tilbage til dem alle sammen. Så er der told fra EU på norske varer, altså beskyttelsestiltag og beskyttelsestolld. Så er der norske investeringer i udlandet, som er vældig store. Han tænker ikke på oliefondet, men andre industrielle investeringer. Og så er der en global handelskrise til sidst. Jeg skal forsøge at gå igennem dem alle sammen, så det både er forståeligt, men så det ikke tager alt for lang tid. Jeg vil gå igennem 3 fakta om norsk næringsliv først. 3 enkle fakta, som er vigtige, eller som er smarte at have i baghovedet, når man tænker på mange af de her ting. Det første, og det ser man i de gule figurer her, det er alt norsk eksport. De gule søjler, det er, hvor sensitiv norsk næringsliv er til internationale priser. Mange af de varer, som vi eksporterer i Norge, det gælder egentlig også tjenesterne, eksempelvis shipping i maritim sektor, er vældig, vældig prissensitive. Det skiller sig betydeligt fra eksempelvis tysk, svensk, nederlandsk, dansk næringsliv, som er mindre prissensitiv. Så det er det første punkt her. Her har jeg ikke engang vist olie og gas, som selvfølgelig er den mest prissensitive af dem alle. Nummer 2, det er, at Norge eksporterer betydeligt mindre som andel af sin værdiskabning, eller som andel af BNP, end andre lande i Europa. Her ser vi, at hvis vi fjerner olie og gas, så er Norge det land, som eksporterer mindst relativt til sin BNP i Europa, og hvis vi har med olie og gas, så ligger man fortsat noget under medianen og noget under alle andre mindre lande, vi plejer at sammenligne os med. Det tredje punkt, det er, på trods af det, så finder vi i den årlige eksportmelding, som vi publicerer, der finder vi, at eksporten ligger grundlag for hver 5. arbejdsplads, 20% af alle arbejdspladser, 640.000 arbejdspladser i 2024 rundt om i hele landet. Så eksport er helt central for den norske økonomi, selvom man altså eksporterer lidt mindre end nabolandene. Okay, lad os gå igennem de her kanaler. Første kanal. Handelsbalancen med USA er svært vigtig, både fordi Trump følger handelsbalancen, det er det, han bryder sig om. Det er en af de ting, han bryder sig om. Kanskje det, han bryder sig om mest. Han mener jo, at USA finansierer, når man har en handelsbalanceunderskud, så er det USA, der skal finansiere det. Det er selvfølgelig fuldstændig tøl. Jeg har en handelsbalanceunderskud med den lokale Kiwi. Det er ikke noget problem. Jeg har et handelsbalanceoverskud med min arbejdsgiver. Det er ikke noget problem. Sådan er verden. Det er positivt, at vi specialiserer os, men det er altså Trumps verden. Så læg mærke til noget, vi sagde for en måneds tid siden, og som også blev tydeligt i går kvæld, det er, at selvom vi ser på den her graf, at handelsbalancen mod USA er negativ, så altså vi importerer mere, end vi eksporterer fra Norge, det her er tal fra SSB, så har USA nogle helt andre tal. Hvis vi ser på den kolonne her, som hedder BEA, Bureau of Economic Analysis i USA, som er lidt ekvivalent til SSB, så ser vi, at der har de det modsatrettede fortegn, uanset om man ser på eksport samlet eller eksport af varer udelukkende. Altså USA siger akkurat det modsatte af, hvad vi siger, med samme type statistik tilgængelig næsten, men beregnet på en lidt anden måde, så siger USA altså, at de har et handelsunderskud med Norge. Og det er derfor, at Norge har fået en told, som er mere end 10%, som er mindste tolden til de lande, der ellers har underskud med USA. Så her er det altså vigtigt at tænke på, at SSB er ikke den eneste datakilde i verden. USA har sine egne. Ser vi lidt rest på toldsatserne på eksporten, som går til USA, så ser vi det her billede. Det er andelen af den samlede norske eksport, som går til USA. Det siger noget om, hvor sensitive vi er. Et groft billede på, hvor sensitive vi er. Og i det store hele, så er billedet sådan, at der er en stor andel af tjenesteeksporten, der går til USA.
og så er der betydeligt mindre af vareeksporten, der går til USA. Tjenesteeksporten er typisk ikke noget, man sætter toldsatser på, så det kan være et slags lysbillede, et lyspunkt i det her lidt mørke billede, men det er bare værd at huske på nu her, at Trump faktisk snakker bitte lidt om at sætte afgifter på skib, der kommer ind i USA, som ikke er under amerikansk flag, eller som ikke er amerikansk bygget, og det vil sige, at næsten alt shippingtjenester, som går til USA, vil blive afgiftspålagt. Det ved vi ikke, om kommer til at ske, men det har der i hvert fald været snak om. Ser vi stedet på vareeksporten, både med og uden petroleum, så er den ret så liten. Den er begrænset til USA, og selvom vi dykker ned i de enkelte næringer her, ser på både summen og andelen af ulike næringers eksport, der går til USA, så ser vi, at det er relativt begrænset. Så alt i alt må vi sige, at det er ikke godt for norske eksportører til USA, at der kommer en told på, men det er ikke, vi vurderer ikke, at det er kritisk på et sådan makroniveau. Det i sig selv vil ikke ødelægge, vil ikke skabe en økonomisk krise i Norge i sig selv. Det er problematisk for mange enkelte bedrifter, for nogle enkelte regioner, men det er ikke sådan et systemisk større problem. Det bliver det, hvis vi går lidt videre, fordi Kanal 2 og 3 handler om eksporten til EU og eksport til USA via EU. Så lad mig gå igennem nogle grafer, der bare kort viser det. Og her er vi ikke overraskende helt afhængige af EU. Det her det er EU-EØS-eksporten udenom Storbritannien. Bare se på tallene her. Der er dybest set ikke nogen næringer, som eksporterer mindre end 50% af det, de producerer, af det, de eksporterer til EU. Så der er helseindustrien og maritime offshore på 48, det er dem, der er lavest. Det vil sige, alle næringer er helt afhængige af tilgangen på EU, på EØS som marked, og dermed også, at der er lave toldsatser på den eksporten. I tillæg til det store andele, så er det også store beløb. Sømmertnæringen, som den største her, har eksport på næsten 100 milliarder kroner, metaller og mineraler på næsten 90 milliarder kroner, og så ser vi dem ellers komme nedad. Det er store beløb, det er sensitivitet, så kommer der en told fra EU, så kommer det til at være vundt på norsk næringsliv, og det kommer til at være betydeligt værre end den direkte tolden på amerikanske tolden på norske varer. Og så bare et lille punkt, som sagt, som er lidt glemt til tider. Norsk næringsliv har vist sig samme graf, men her viser jeg gule søjler for de dele af eksportrettet næringsliv, som indgår i B2B-værdikæder, altså business to business, som ikke sælger til konsumenter. Hvorfor er det vigtigt? Jo, det er selvfølgelig vigtigt, fordi eksempelvis se på søjle nummer 2, kraftintensiv, der er det største land, man sælger til, det er Tyskland. Hvad sker der med det, der produceres i Tyskland? Jo, en stor andel af det går til USA. Så vi bliver dobbelt ramt, hvis vi får en told fra EU, men og det er klart, det er værst, hvis vi får en direkte told fra EU, men vi bliver også ramt, selvom vi ikke får en direkte told fra EU. Så man må være forsigtig med at tænke, at fordi man ikke har direkte eksport til USA, så bliver man ikke truffet. Det kommer man nok desværre til at gøre, så længe at USA har en told på EU i tillæg. Her viser jeg bare nogle tilsvarende tal, de største varekategorier fra Norge til EU, baseret på ulike land. Sømart står vældig stort, men både metaller, mineraler, kemiske produkter og maskiner er også vigtige. Top 1, 2, 3 i de fleste lande. Mange af de ting kan man se på grafen til højre. Maskiner, medicinske produkter, færdigvarer, biler er ting, som Norge leverer vigtige indsatsfaktorer til, før det eksporteres videre fra EU til USA. Altså stor sensitivitet her. Okay, jeg skal gå lidt kort ind i norske investeringer. Det er noget, der ikke diskuteres særlig ofte, men Norge har vældig, vældig store investeringer i udlandet. Det er ikke bare oliefonden, som de fleste tænker på. Det er selvfølgelig langt større end noget andet, vi kan drømme om, men der er også vældig store investeringer knyttet til særligt industrielle bedrifter, petroleumsrettede bedrifter, også nogle teknologibedrifter, som har kontorer og produktionsfaciliteter i udlandet. Her er en graf over værdien af de direkte investeringer. Direkte investeringer er i modsætning til aktier. Det er altså hele selskaber eller majoritetsandele af selskaber, man ejer. Jeg tror, det er beregnet som 20% eller mere. Og så ser vi på grafen, at USA er det største land for norske investeringer. Og det er jo selvfølgelig vigtigt. Det er både vigtigt, fordi tænk på Hydro, som har flere tusind ansatte i USA. De får vanskeligere ved at få tag i deres indsatsfaktorer i USA. Og med den beskyttelsestold eller gengældelsestold, som kommer fra mange lande til USA, så vil det også blive vanskeligere at eksportere
i det her tilfælde aluminium fra USA til sine nabolande. Så der er det problematisk særligt, at der er told fortsat på nogle varer til og fra Mexico og Canada. Det er klart, der er også andre. Vi har også investeringer i Sverige, vi har investeringer i Brasil, som eksporterer ting videre op til USA, og de bliver selvfølgelig også truffet af det her. Så det er lidt underkommuniceret, hvor store værdier vi ejer, både som enkelte investorer, men også som stat. Mange af de store selskaber er delvis statsejet, som også kommer til at blive truffet af de her toldsatser her. Så endnu en måde, det her det er negativt for os. Det er lidt længere væk fra de fleste bedrifter, men det er fortsat noget, som kommer til at påvirke vores nettonationalformue. Okay, så lad mig sige lidt om en større global økonomisk krise, og hvad det kan komme til at betyde. For her, der har vi en situation, hvor du kan sige, USA direkte told på varer direkte til USA er problematisk, men ikke voldsomt problematisk i en makroøkonomisk kontekst. Og så er der via EU, der begynder det at blive ret problematisk, når vi ser i en makroøkonomisk kontekst. Det kan være større regioner og større næringer, som bliver hårdt truffet. Der kan blive arbejdsledighed. Men træffer vi først en økonomisk krise, jeg skal vise nogle grafer på det nu her, så er det først kan blive rigtig problematisk. Og her er egentlig en af de vigtigste ting at tage med sig, både fra gårsdagen, men også fra det, der er sket den sidste halvanden måneds tid. Og det er, hvor usikkert og ustruktureret, hvor mye vinkling der har været i de toldsatser, Trump har sat på sine handelspartnere. Fordi hvis der er noget, markederne ikke kan håndtere, hvis der er noget, bedrifter ikke kan håndtere, så er det usikkerhed og volatilitet. De klarer egentlig godt, mange af bedrifterne, mindre toldsatser på nogle af de ting, de producerer, men de klarer ikke, at toldsatserne bliver sat på og taget fra, og bliver sat på og taget fra. Det er ødelæggende for næringslivet, og det gør, at folk slutter med at investere, det gør, at folk begynder at se til andre markeder. Det har kæmpe store kostnader for mange bedrifter, både norske og udenlandske, og det kan altså få ret store konsekvenser. Her har vi samlet lidt ylike analyser fra andre miljøer, som har estimeret, hvor store effekter der kan være på global økonomi ved en geopolitisk fragmentering, eller de foreslåede toldsatser fra Trump. Her snakker vi altså 1, 2, 3% af BNP på det her, på global BNP, og bare husk, global BNP er 100.000 milliarder dollars, som er vældig, vældig, vældig store penge. Så 2% af det er enorme beløb. Og for en lille åben økonomi som Norge, så kan det her få vældig, vældig store betydninger. Vi har forsøgt at lave, og nu må advare, det er lidt sådan back of the envelope, de har publiceret med lidt back of the envelope beregninger på nogle mulige effekter for Norge specifikt. Her har vi set på, hvilken effekt der bliver på en isoleret handelskrig i Norge, på årlig effekt på BNP. Det estimerer vi til i snit lidt under 50 milliarder kroner. Altså voldsomt mange penge. Men som jeg allerede kan se på den graf, det bliver endnu værre. Det er den isolerede handelskrig, hvor der bare er store toldsatser, men ikke nogen dybere økonomisk krise. Hvis vi får en sådan økonomisk krise, så ender vi med ting, som er i størrelsesorden 150-300 milliarder kroner i tabt BNP i 2030, som er helt enorme beløb. Det er virkelig, virkelig problematisk, og Norge har jo klaret sig godt igennem de sidste par kriser, men bare pege mod, at Norge, som jeg sagde, er vældig råvaresensitiv. En af grundene til, at man klarer sig godt igennem finanskrisen i 2007-2009, det var, at Kina holdt hånden under globale priser på råvarer, blandt andet dem, som Norge eksporterer, og derfor klarede man at holde BNP mye højere op. Hvis det ikke sker, så kan effekten på årlig eksport være op mod 350 milliarder kroner, hvis vi ser en nedgang på mellem 10 og 20% i råvarepriser. Det er helt enormt, og det kan selvfølgelig være svært problematisk for store dele af det norske samfund med stor arbejdsledighed til følge. Nu er det ikke sikkert, at det bliver så problematisk her. Det her det er worst case scenario, hvis der skabes en global handelskrig. Vi må håbe, det ikke gør det. Vi må håbe, at andre lande fortsætter med at handle godt, fortsætter med at ikke lave alt for voldsomme modtiltag, som kan ende med at træffe dem selv endnu hårdere. Men alligevel, jeg har samlet lidt sådan ting, som vi i vores arbejde mærker, at nogle bedrifter mangler info om, og nogle tips og tricks til, hvor man kan gå herfra, hvis man er en bedrift. Jeg skal gå kort igennem dem, og så kan vi snakke lidt mere om dem i samtalen etterpå. Første punkt er, som jeg har set her, der er mange intrikate værdikæder, som man ikke altid forstår godt nok. Det er vigtigt, at man
man overvejer og kortlægger hele sin værdikæde, også 1, 2, 3 led, både bakover og forover, i forhold til at se på, hvor ens eksport eller hvor ens produktion ender, fordi man kan blive påvirket, selvom man ikke eksporterer direkte. Ingen panik. Der er ofte en stor mismatch, har vi set, mellem særligt mediers portrættering og hvad der faktisk sker, hvad der faktisk er betydning af toldsatser. Så hvis der ikke bliver en økonomisk krise, så er det ikke sikkert, at det her det går helt bananas. Bliv en tolvnørd. Sæt jer ind i alle de ting, som man overhovedet kan omkring toldkode og alle mulige andre ting. Overvej markedsfokus. Skal man være mere i USA, eller skal man være mindre i USA? Begge ting kan være mulige. Proaktiv risikohåndtering. Tænk på, hvad der kommer til at ske fremover, og lave scenarier. Samarbejde med myndigheder. Følg politiske ændringer tæt. Det er vanskeligt med Trump, men det er vigtigt at gøre. Og så er det vigtigt for nogle enkelte udsatte bedrifter at gøre udvidede analyser omkring ens sensitivitet. Og det var det, jeg tror, jeg havde. Kjempefint, Jonas. Det var utrolig interessant å høre på, og godt strukturert. Altså det med å ha det som 5 ulike risikokanaler på den måten som du presenterte her, hvor man da begynner med liksom det som er direkte, og så blir det mer og mer indirekte, og med de umulige konsekvensene som også kunne komme. Det du nevnte på at man ikke skulle få panikk og tenke på at det som formidles i mediene ikke bare er en full og stor sannhet, det er jo alltid mange nyanser, og når du også fortalte om hvordan USA og Norge ser på det med handelsbalansen med litt ulike tall, fordi man beregner det på ulik måte, så er jo det igjen et eksempel på at det finnes på en måte mange sannheter. Så man må ha litt is i magen, puste godt, og ikke bli helt freaked out av det som skjer. Men hvis jeg får invitere dere to inn igjen på podiet her. Altså, en ting som dere var inne på, det var jo det med tjenestehandel. For det er jo ikke toll på tjenester, og du viste også i dine informasjoner at det er ganske mye tjenesteeksport til USA. Og samtidig ser vi statistikken som viser at det er tjenesteeksport som er kanskje det som øker mest i Norge, hvis man da ser bort fra olje og gass. Så det kan jo kanskje love bra for den handelen vi har med USA. Ja, absolut. Så tjenestehandelen er jo både vigtig for Norge, og så er den mest voksende, som du siger. Og så er den ikke mindst produktiv. Norge har haft et problem de sidste årene med produktiviteten til næringslivet, så at have med god tjeneste, have fortsat god tjenestehandel med USA er absolut et lyspunkt, men som jeg også sagde, man må også huske, at der er 2 risikofaktorer til tjenestehandel til USA. Det første er på begge to er på shipping. Det første handler om, at der kan være afgifter på shipping, og det næste det er jo, at hvis der bliver mindre handel, så bliver der mindre shipping. Og så det er et lysbillede, men man må fortsat moderere lidt og være forsigtig. Ja, igjen dette med ingenting som er svart eller hvitt, og det finnes alltid flere sider av en sak. En litt annen ting, Øyvind, jeg vet du jobber mye med bedrifter som holder på med netthandel, også til USA. Hvordan ser det ut der? Jo, det altså i forrige runden til Trump 2016 så innførte jo fritak inntil $800 for e-commerce netthandelpakker til USA, nettopp fordi det var så mange pakker å håndtere at man hadde ikke kapasitet til å fortåle alt dette her. Dette er det nå sagt at det skal fjernes, nå i første gang fra Kina, for å bli kvitt alle netthandelen fra Kina. Så det vil si at den $800-grensen vil ikke gjelde fra Kina. Og så er det sagt videre at det skal også gjelde fra andre land, altså alle land egentlig, men det er først når de har kapasitet til å håndtere fortollingene på alle e-commerce-pakkene som kommer til USA, og det har de ikke per i dag. Så der får vi bare vente og se når det eventuelt måtte skje. Så da kan vi egentlig bare håpe på at kapasiteten i tollbehandlingen vil trekke langt ut. De har vært veldig effektive i USA på mange andre ting, men akkurat her kan vi kanskje håpe at det tar litt tid før de klarer å bearbeide og faktisk ekspedere ut, sånn at de kan fjerne den også for andre land. Er det andre muligheter du ser? Er det noen andre lyspunkt?
Ja, jeg ser jo det at Norge har en lavere tollsats enn det EU har, 16 mot 20, som det har blitt nevnt her. Så sånn sett, isolert sett, så har jo faktisk Norge en konkurransefordel på norske produkter til USA i forhold til hva EU har. Men nå har jo ikke EU startet sine mottiltak ennå. Og her det jo sånn, skal vi være med i forhandlingene med EU, eller skal vi ikke være det? Og hvis vi da skal fortrinn på lavere tollsats enn det EU har, så jeg tenker at dette her kommer til å bli likt. Det mitt scenario her, at vi kanskje ender på 20%, ja. Så fra 16 så kan det hende at vi ender på 20. Ja. Mens jeg prøver å få inn det litt optimistiske her. Jonas, du avsluttet jo heldigvis med noen gode punkter. De gikk du veldig sånn kjapt gjennom. Vi legger ut dette opptaket i etterkant på nett, så man kan stoppe. Da skal jeg gå litt nøyere gjennom hver enkelt av de. Men hvis du bare kan trekke ut, hva tenker du de 2 aller viktigste av de du nevnte nå? Altså, jeg synes alle 8 de vigtigste 2. Men jeg synes jo, at hvis man skal vælge nogen, så vil det være at have lidt is i magen. Være lidt rolig. Ikke gå i panik. Det sjældent, det en god løsning at gå i panik omkring ting. Og så det at virkelig sætte sig ind i nu tager jeg 3, men jeg kombinerer 2 af dem. Virkelig gå ind i sin værdikæde og forstå, hvilke toldsatser og hvilke toldregler der på det. Det komplekst, det tager lang tid ofte, men at forstå sin værdikæde og hvilke toldsatser helt vigtigt. Og så, hvis jeg bare må tage et andet lyspunkt, siden du leder efter dem, og det vigtigt. Det her det værst for USA. Altså det USA, det her det træffer mest. Det træffer dem både mest, fordi de har størst toldsatser. Det træffer dem mest, fordi det rammer konsumenterne mere direkte. Vi må huske, at EU særligt en af verdens største handelszoner, har så mye magt og så stor og kan så mye selv. Og ikke mindst, tænk på en amerikansk bedrift nu. Der ikke nok med, at de skal finde ud af, hvor de skal producere, hvad de skal producere, hvordan de skal producere det. De skal også finde ud af, om de kan gøre det til Kambodja, hvor der en importsats på 87%, eller til Vietnam, hvor den på 96%, eller til Kina, hvor den på 64%. Altså, det langt værre for USA end for os, og jeg tror at ikke, at det her det kommer til at holde voldsomt lang tid, hvis jeg skal gætte. Ja, nei, det jo alltid en sånn fattig trøst at det noen som har det verre enn oss, så det gjelder vel kanskje også her. Men du nevnte også det med at man må ha på en måte styr på hvilke tollsatser som gjelder, og der, Øyvind, du og resten av teamet kan jo hjelpe til der med hvordan man kan finne frem til hvilken tollsats som gjelder, og hvilken kode som gjelder, og så videre. Ja, det kan vi. Vi har jo denne berømmelige databasen vår, Mendel Online, som ligger på nettsidene våre, men obs, den ikke oppdatert i forhold til tilleggssatser og så videre til USA om dagen. Den vil mest sannsynligvis få opp den most favored nation, altså den generelle tollsatsen, den vil jeg anta komme på plass. Vi skal snakke litt med systemleverandøren om det. Men disse tilleggstollene da, som på blant annet stål, aluminium og så videre, ikke oppdatert i den basen, og det kommer det heller ikke til å bli. Så her Bibelen å gå inn på den amerikanske government-siden og se på US tariff, og se hva som gjelder faktisk. Den skal være oppdatert den 9. april, for da kommer disse tollsatsene på plass, det i hvert fall sagt, så får vi se om de holder ord med det. Og da tenker jeg, da får vi gå inn i tariffen til USA og se hva som står av tollsatser, tenker jeg. Ja, du viste meg den litt tidligere i dag, den var ikke veldig enkel, og det var veldig mye fotnoter og ting man måtte krysssjekke, det var ikke bare å liksom slå opp og si, ok, da var det x antall prosent som gjelder. Men det også viktig og nødvendig å gå inn i det, sånn at man baserer sine beslutninger på riktige tall. Vi skal snart gå inn for landing her, men jeg har egentlig et spørsmål som jeg skal stille til begge dere to. Jeg tenker vi kan begynne med Øyvind, siden vi har holdt på med deg. Hvis man tenker sånn, krystallkula, hva tror du vil skje? Altså, det ingen som sitter på fasiten, og som vi har vært inne på tidligere, så det jo stadig endringer med Trump, senest med det som var 15 i går, det var 16 da et halvt døgn senere. Og han har jo innført toller og truet med toller og opphørt toller i hytt og pine, så ting uavklart. Men hvis du tenker da liksom dette hele bildet, litt sånn som også Jonas var inne på, det mange ting som henger sammen. Hva tror du kan komme til å skje?
Ja, vi har jo vært inne litt på historien her nå. Tollsatsen har vel aldri vært så høye siden 30-tallet, har det blitt skrevet. Og da var det jo depresjonstid, og så har man jo moderert tollsatsene litt etter det. Så nå er det handelskrig, og nå vil jo disse motpartene nå komme i tur og orden med sine tollsatser også mot amerikanerne. Så det blir jo krig, og så kommer man til et eller annet punkt, og så tenker man at dette går kanskje ikke lenger, vil jeg tippe da. Så blir det mer normalisert på sikt, det tipper jeg. Så alle kriger tar en gang slutt? Ja, vi må krysse fingrene for det da. Ja. Og du da, Jonas, hva står i din krystallkule? Ja, men lidt af, hvad jeg sagde før. Jeg tror, det her det mere vondt på Trumps kernevælgere. Og så kan man spørge sig, om han bryder sig om dem, siden han kanskje ikke skal vælges igen en tredje gang. Eller har lyst på det i hvert fald. Men jeg tror, det er så vondt på USA, at jeg tror, at de kommer til at moderere sig kraftigt. Og så finder han nogle måder at sige, at han har en sejr på. Fik en ny aftale eller noget sådan. Jeg tror ikke, det kommer på torsdag. Jeg tror ikke, det kommer næste måned. Men inden for et års tid. Så et base case scenarie vil være, at det her det kommer til at være lidt vondt, men ikke forfærdeligt. Men det er klart, det er mere sandsynligt, at det bliver vældig forfærdeligt, end at det bliver vældig godt, som det ser ud nu. Det er vældig vanskeligt at se for sig, at det her det på nogen måde kommer til at føre til masse vækst. Det er lettere at se for sig, at det her det kunne komme til at føre på, til et stort fald i global aktivitet. Men jeg tror, et års tid med mye aktiviteter, så tror jeg, det vil falde lidt ned igen. Ja, bra. Nei, det er i hvert fall, som dere egentlig begge to er inne på, det er veldig mye som vil komme til å skje i tiden fremover. Derfor så kommer vi fra Innovasjon Norges side til å fortsette med jevnlige webinarer om handelskrigen. Det kan hende man finner en annen titel enn handelskrig etter hvert, men i hvert fall den situasjonen som man nå står i med verdenshandelen og den stadige utviklingen, gjør at vi vil ha mange nye ting å komme med. Det var veldig fint å ha med Jonas fra Menon nå i dag. Veldig, veldig nyttig innspill. Det kan godt hende vi inviterer deg inn på et senere tidspunkt også. Vi har jo tidligere også hatt med Utenriksdepartementet, som sannsynligvis blir med i vårt neste webinar igjen, da med en annen person. Og vi har hatt med vår leder for Innovasjon Norges kontor i Kina. Vi planlegger også å ha med vår kontor i USA. Vi har jo der kontorer i flere byer. Så vi kommer med stadig nye webinarer. Neste blir da etter påske. Så følg med på Innovasjon Norges nettsider under arrangementer. Følg med på Innovasjon Norges LinkedIn-profil. Der kommer vi også til å poste de webinarene som kommer til å følge nå i etterkant. Og så oppfordrer jeg dere til å ta kontakt med Innovasjon Norges eksportsenter på mailadresse eksportsenteret@innovasjonnorge.no. Hvis dere trenger rådgivning og informasjon og hjelp og kanskje litt trøst innimellom fra Øyvind og hans kollegaer. Så da sier jeg takk for i dag, og ha en fortsatt god uke.